Гриша Колкович и All Stars. Ну, вы понимаете, уважаемые друзья, почему их поставили в начале. Публикум, de er der endnu. De er ikke døde. Skønt med publikum. Et andet festligt lille pauseindslag, som vi lige som dukker op til overfladen her. Ja, ja. Og publikum er en meget vigtig ting i Grand Prix. Det er super vigtigt i Grand Prix. Der skaber så meget stemning, og stemning, det skal vi have nu, Morten. Hvad er det, vi skal til? Vi skal til det helt store tilbageblik i en skøn overgang. Læg mærke til det. Ja, ligesom vejrudsigten. Ja, vi skal til det helt store tilbageblik, og det er et andet festligt indslag, som altid kører i efterårssæsonen på Eurosong TV. Så jeg er ked af at sige det, med det store tilbageblik, så er efteråret altså begyndt på Eurosong TV. Nu rasler bladene af træerne så småt udenfor. Sommervejret har jo ikke været for godt i Danmark, så må det ikke snart sker. Nå, vi skal til 1982, som sagt, med Brix fra Danmark og en meget, meget kendt vinder, som vi vil vende tilbage til. Lad os læne os tilbage og nyde tonerne af nu 1982. Drama i Dublin. Efter en nervepirrende dyst blev det atter til britisk sejr, nu med Boxfis og Making Your Mind Up. Dermed var de endeløse rækker af andenpladser sat lidt i bero, og vinderrecepten atter pusset af. Ligesom 5 år tidligere med Brotherhood of Man, så stod firbanden med lige dele han- og hunkøn parat, denne gang dog med lidt mere footy i fejemøjet og klassiske tricks med kjoler, der pludselig blev kortere. Here at the brand new conference center at Harrogate in Yorkshire. Well, the atmosphere is charged with electricity. The tension and the excitement are mounting. Why not join us at 8 o'clock for the Eurovision Song Contest 1982? Ja, ikke overraskende, så syntes årets værtinde Jan Liming, at vi skulle følge med i årets konkurrence, som BBC meget overraskende valgte at placere i den lille by Harrogate i North Yorkshire med blot 70.000 indbyggere. Ingen europæer havde vel nogensinde hørt om årets værtsby, så derfor begyndte årets show med ganske pædagogisk at forklare, hvor vi egentlig befandt os. Det blev på mange måder et lille Melodi Grand Prix, og slet ikke så farverigt og ekstravagant som for eksempel i 1968 og 1977. Rent deltagermæssigt skete der også et fald, hvor nogen måske nok vil mene, at både det franske og græske afbud tenderede det arrogante. I Frankrig gik tv-direktøren på TF1 direkte på skærmen i november 1981 og proklamerede, at Melodi Grand Prix havde nået et lavpunkt uden et snært af talent, og med et hurtigt knips med fingrene var en af sværvægterne således ude. I Grækenland havde forløbet været om en endnu mere kaotisk. Her havde man faktisk allerede fundet en sang, men beskyldninger om plagiat og i øvrigt manglende kvalitet medførte, at grækerne få uger før konkurrencen droppede denne lille etniske specialitet fra Themis Adamantidis. Nå, ud med Grækenland og ind med de godt 2.000 publikummer, der her ankommer til det spritnye Harrogate International Center, som var åbnet få uger forinden. Med så få sidepladser var det kun særligt indbudte, der blev inviteret, og dermed fjernede man sig lidt fra det folkelige show, uden den helt store begejstring fra salen undervejs. Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to this, the 27th Eurovision Song Contest, coming to you from the conference center at Harrogate in Yorkshire. Det var højsæson for fire på stribe, og Boxfis sejr året forinden havde ikke gjort interessen mindre. Nu skal vi lige have et par eksempler på den konstellation fra årets show. Today,
forsøg fra Portugal og her Irland på at gentage forrige års succes, hvilket historisk set aldrig rigtig har båret frugt, og ingen af disse lande kunne blande sig i toppen denne gang. Og nu synes jeg, at vi sammen skal krydse fingre for Brix, de hjemme i stuerne, og så mig. Det kunne årets danske indslag desværre heller ikke. Og selvom vi normalt er en nation af jubeloptimister, så var der i den danske presse for første gang i flere år bange anelser forud for de danske chancer. Gruppen Brix med borgmester Peter Brixtoftes bror Jens i spidsen havde vundet med Video Video, en sang, som var præget af datidens populære elektroniske lyd. Det var noget, som var trendy, som var nyt, og som man kunne forholde sig til. Og så havde video et eller andet klangmæssigt godt refrain. Flere lande havde de foregående år forsøgt sig i denne genre uden det mindste held, så optimismen var dæmpet i de danske medier. Til gengæld var humøret i top hos bandet selv, hvor Jens Brixtofte blandt andet kunne fremvise et fanbrev fra en engelsk dreng, der havde set kavalkaderne. Han medsendte også et badge, som Jens var så flink at tage på til selve finalen, i øvrigt på skrækkelige pastelfarver, der selv i 82 må have været en bitter pille at sluge for de traditionsbundne jurier. Var vi forud for vores tid, eller havde vi bare ikke forstået konceptet? Video blev et kæmpe hit herhjemme, og er siden blevet en af de mest kendte Grand Prix-sange. Alligevel fik Brix blot en næstsidste plads her i Harrogate med sølle 5 point. Om det var en medvirkende årsag, skal være usagt, men modsat mange af Grand Prix-kollegerne, så trak Jens Brixtofte sig sidenhen helt ud af rampelyset og musiklivet. Jeg fik en uddannelse, kan mærke, og så skulle jeg vælge mellem, om jeg skulle bruge min uddannelse til noget, eller om jeg skulle bruge resten af mit liv på musik. Og jeg må indrømme, jeg var lidt meget påvirket af min far, som sagde, du kan da ikke leve af musikken. Altså, kan du forestille dig at sidde som 50 eller 55-årig og sidde til et eller andet sølvbryllup? Så du skal ud og lave noget gedigende arbejde, osv. Og man er jo ikke yngre, end man er, under disse påvirkninger, hvor man ikke har noget ligesom kendskab til, hvordan det virkelige liv er. Mm. Og derfor lader mig så nemt påvirke, og det gør jeg. Og, men jeg vil så stedet at sige, at jeg ikke fortrudte det, at jeg valgte min uddannelse frem for musikken på Danmark.